så er de her igen, og som tidligere nævnt, kan de i år fejre deres 50-års jubilæum. Intet tattoo i Åben Rå uden de gave gæster fra Søværnets Tamburkorps. Sådan er det naturligvis også i år, hvor de atter har lagt til kaj i Åben Rå. Det har været et travlt forår for Tamburkorpset, der i forbindelse med deres 50-års jubilæum har deltaget i hele 62 arrangementer i ind- og udland. Blandt andet deltog de sammen med hendes majestæt dronning Margrethe i 70-årsdagen for invasionen i Normandiet, og i forlængelse heraf deltog de ved 3 forestillinger i et indoor tattoo i Cannes i Frankrig for ca. 6.000 tilskuere på lægterne. Så de har haft deres at se til i foråret, men som de udtaler, intet kom på højde med Åben Rå og byens dejlige borgere. Her føler vi os rigtig hjemme, siger de. Tamburkorpset blev adopteret af Åben Rå Kommune i 78 og er som sådan et helt naturligt fast indslag i vores årlige tattoo og ringriderfest. Og det er vi slet ikke ked af, så mine damer og herrer, under ledelse af seniorsergeant Anders Rasmussen, dirigent Peter Harbæk og med tamburmajor Martin Dolleris i spidsen, Søværnets Tamburkorps.
Thank you.